Hej alle sammen. Nu skal I høre en historie. I skal høre en historie om den usynlige ven. Og det er en bog, jeg lige har fået i hånden. Og så sagde min gode ven, som jeg godt kan se, som ikke er usynlig, så sagde hun til mig, vil du ikke læse den, Maj-Britt? Og det vil jeg. Så nu læser jeg den. Jeg har ikke selv læst den, så jeg ved ikke, hvad der er inde i. Men hun siger, min gode ven, hun sagde, at den var god, så nu må jeg jo læse den. Nå, men der var engang en dreng, som hed Pelle Pimpen. Han havde en mor, som hed Malle Pimpen. Pimpen, det er faktisk et sjovt efternavn, men Pimpen. Og så havde han en far, som hed Kalle Pimpen. Og så havde han også en søster, som hed... Nej, forresten. Hans søster var så lille, at hun ikke havde fået noget navn endnu, så de kaldte hende bare for Ungen. Pelle, han var lige flyttet til Snorbæk. Her boede han i et rækkehus sammen med sin mor og sammen med sin far og Ungen. Og ved siden af huset, så var der en lille have, som han kunne lege i. Og mellem Pelles have og naboens have, så var der en høj, meget, meget tæt hæk. Og en morgen, så opdagede Pelle, at der var et hul ind i hækken. Og så gjorde han noget, som han måske ikke havde fået helt lov til. Han lavede nemlig hullet større. Og det kan man jo godt se her, hvordan at han lige sådan tager bladene lidt til siden og laver hullet større. Og så lavede han det endnu større. Og til sidst endnu større. Men så skete der noget, for pludselig så kom der et ansigt til syne inde i hullet. Et drengeansigt. Det troede Pelle i hvert fald, det var. Ansigtet måtte jo også have en eller anden krop inde på den anden side af hækken. Hej, sagde ansigtet. Hej, sagde Pelle. Kom over og leg med mig, sagde ansigtet. Du kan kravle ind igennem hullet. Og det gjorde Pelle så. Han kravlede ind igennem hullet og ind i den anden have. Og så stod der en dreng, og drengen var lige så stor som Pelle. Nå ja, faktisk, så var han måske faktisk lige en lille smule større. I hvert fald så hed han Jonathan Finkel, og han blev lige med det samme Pelles rigtig gode legekammerat. Det var godt, fordi det var rigtig godt, at Pelle fik Jonathan til ven, fordi det var på den måde, at han lærte om en usynlig ven. Altså ham, som selve den her bog, den faktisk handler om. Og når jeg taler om en usynlig ven, så tror jeg du måske, at det er et slags eventyr. Men det gør jeg ikke, for der findes nemlig en rigtig usynlig ven, som alle mennesker kan lære at kende. De må bare lige finde ud af, hvordan. Og en dag var Pelle hjemme hos Jonathan, og der opdagede han noget meget mærkeligt. Der var et billede, som der hang hen over sofaen. Og Pelle, han havde set sådan et billede før, men han har aldrig set et billede som det, der hang lige præcis hen over sofaen i huset, der hvor Jonathan boede. Det forestillede en mand, som havde en kjole på, og det måtte være en mand, fordi han havde i hvert fald skæg, og han ved i hvert fald, at damer, de har ikke skæg. Og så gik kjolen helt ned til mandens fødder. Men det var ikke det mærkeligste. Det mærkeligste var, at manden gik oven på vandet. Han spacerede hen over vandet, som om, at det var et helt almindelig vej, han gik ovenpå. Hvem er det der? Sagde Pelle, og så pegede han op på billedet. Jamen, det kan du da vel se, sagde Jonathan. Det er jo Jesus. Jamen, Jesus, sagde Pelle forundret. Hvem er det? Jamen, har du aldrig nogensinde hørt om Jesus? Spurgte Jonathan. Han så sådan rigtig forbavset ud. Jeg tror, det er sådan her. Hvad? Har du aldrig nogensinde hørt om Jesus? Nej, sagde Pelle. Jamen, har du heller ikke hørt om Gud? Men du må da have hørt om englene. Dem har du vel hørt om? Jonathan sukkede, og så sagde han ikke mere. Han begyndte at bygge et tårn af Lego-klodser. Men Pelle, han gav altså ikke op så let. Jamen, hvorfor går han oven på vandet? Ham der Jebus, spurgte han. Det er Jesus, det er ikke Jebus, rettede Jonathan. Jamen, så Jesus, hvordan kan det være, at han går oven på vandet?
Jamen, Jesus, han kan vel gå på vandet så meget han vil, sagde Jonathan. Nej, fordi det kan man altså ikke, sagde Pelle. Ingen kan gå på vandet uden at synke ned i det. Jo, Jesus kan. Han kan gøre alt. Han kan gøre alt, hvad han vil. Jamen, kan han så også gå op på skyerne, spurgte Pelle ivrigt. Kan han også svæve? Sagde Jonathan. En gang så svævede han op til Gud, lige op igennem luften. Op, puff, lige op igennem luften. Sagde Pelle. Hvad mere kan han? Han kan også gøre sig usynlig. Nøj, sagde Pelle igen. Hvad mere kan han? Jamen, han kan bestemme over vinden, og bare han snakker til bølgerne på havet, så lægger de sig ned, og så bliver de flade som pandekager. Jamen, hvad mere kan han, blev Pelle ved. Hvad mere kan han sige det? Jeg kan altså ikke lige helt huske det. Du kan spørge min mor, fordi hun ved alt. Hun ved alt om Jesus. Og før Pelle nåede at tænke sig om, så havde Jonathan kaldt på sin mor. Og fru Finkel, som hun hed, kom ind i stuen med det samme. Hun var lidt tyk, og hun havde også briller på, og så havde hun blå tøfler. Og tøfler, det er sådan nogle sutsko, man er på, når man er indenfor. Nå, Pelle, han har aldrig nogensinde set hende før, og det på det tidspunkt, så vidste han ikke, at han også skulle blive venner med hende. Hun var bare en stor og fremmed dame. Ham der, han vil gerne vide noget om Jesus, sagde Jonathan og pegede på Pelle. Fru Finkel så på Pelle. Jamen, hvad er det, du vil vide? Spurgte hun. Hendes stemme var både blød og glad og meget venlig. Pelle ville gerne se, om hun smilede, men han turde simpelthen ikke kigge op på hende. Han sad bare sådan og kiggede lidt ned. Og det kan man også godt se på billedet der. Han bare sådan kigger ned. Alt, sagde Pelle, og så kiggede han ned på sine fødder. Alt. Vil du vide alt om Jesus, spurgte fru Finkel. Ja, sagde Pelle. Helt fra begyndelsen af. Ja, sagde Pelle igen. Han tænkte, at når han havde mødt en, der vidste alt om Jesus, så måtte han hellere få en hel masse at vide om det. Fru Finkel sagde, at ingen mennesker kunne vide alt om Jesus. Hun vidste så meget, at det ikke kunne lade sig gøre at fortælle det hele på kort tid. Men hvis Pelle ville, så kunne hun fortælle ham lidt hver dag. Og det ville Pelle gerne. Og nu skal du høre, hvad fru Finkel fortalte. Men det skal vi høre om næste gang.